lyst til at vide, hvor jeg sidder lige nu. Alle sammen, velkommen til en lille vlog på Randomness her i dag. Jeg tror ikke, den bliver så lang, fordi jeg er syg. Det får jeg ikke. Er det hæs? Og ja. Så jeg har købt nogle halskostiller. Jeg har allerede spist de her. Der er ikke flere. Og der er ikke flere af dem her. Og jeg kunne godt bruge nogle flere, men der er ikke. Og så har jeg lavet rimelig usundt. Jeg har ikke lavet noget i dag. Jeg har bare siddet og spillet. Og spist chips. Shit! Little chips! Woo! Det har været rigtig kedeligt. Jeg er til en rigtig fed fest. Det var faktisk min egen fest, jeg holdt selv sammen med en af mine venner, der hedder Hans. Det var rigtig fedt, og det er måske også en af de grunde til, at jeg så helt selv græder så meget. Det var rigtig hyggeligt. Lige sidste ting inden på grund af, jeg laver et snack. I sommerferien, der skal jeg til Berlin. Det bliver rigtig fedt. Jeg skal lave en vlog deroppe. Det kommer nok til at blive lang, fordi jeg skal ud og se nogle spændende ting. Det kan også være, at der kommer til at være flere vlogs eller noget, men det finder vi ud af. Tia. Du var med i det. Jeg gider ikke lave med den der vlog, fordi jeg tror bare, jeg skal slappe af og komme, så jeg kan lave nogle flere videoer til jer derude. Og yes, see ya.